Og så bliver han gal i hovedet og stammer med foden sådan. Det smager de forbandede piger, der aldrig lærer at lave kaffe. Så det er, de kantiner har klippet lampe ved en skæv. Og så bumser han om fødderne. Hvor er det koldt. Og det er forbistrede idioter, som ikke kan holde i kabinen. Og så kommer han hjem og må lede efter tømmerne, fordi Marie har stillet dem under sin portiere. Nej, nu sidder de inde i dit hjørne. Det er så. Ved du, det kaldes hurtigt vælge på dig. Og du læser dine aviser for at se, om du kan huske, om nogen er kommet ud af hende. Om nogen er blevet fyret på teater. Her sidder du og vogter på dit ofre. Udtager din lyst, vejer dine chancer og venter på, at dit skib skal løbe på grund. Ja, stakkels Amalie. Ved du, det er alligevel kommet rundt for dig. Fordi jeg ved, du er ulykkelig. Ulykkelig som en sår. Fordi du er såret. Jeg kan ikke rigtig blive vred på dig, selvom jeg gerne ville. For du blev trods alt lille. Det der med at vågne tegner mig ikke af. Jeg betyder det egentlig om, det fik jo aldrig fristet ud fra mig. Du måtte give i stedet for. Og nu er det med mig som betyder, at da du vågnede, så aldrig det, du havde mistet. Hvad var ellers grunden til alt smutter?